Nå, du er stadig lige hisse. Og her kommer man der ved gipote. Nå, ja, det er noget andet. Må du så tage det i det, du sagde i går aftes? Ja, det vil jeg. Hvad sagde jeg forresten? Du sagde! Nej. Du ikke sige det. Du bliver bare galt i skallen igen. Nu ved jeg godt, hvad jeg sagde. Bondeknold! Ja, herregud, du har været ved landvæsenet, før du kom ud og sejle, ikke? Jeg tænkte, det har jeg. Og jeg har oven i købet været på landbrugsskole for mine sur sammensparede penge. Er det ikke komisk? Jeg sagde det jo ikke nedsættende. Nu gør du så. Nå, så tager jeg altså knollen i mig igen. Kan jeg tro på det? Ja. Så frem med lappen. Dumme svin. Okay.